traditioner og ære råder. Har en kung fu-mester. Lad os begynde. Trænet 5 af de største krigere, verden nogensinde har kendt. Men denne mesters største udfordring er først lige ankommet. Jeg er på vej! Trapper. Ja! Fra skaberne af Shrek og Madagaskar. Kom nu, Panda. Vis os, hvad du duer til. Skal de se på, eller skal jeg ikke lige vente, til de går på arbejde? Bare slå den. Gør dig klar til at mærke min tordenhånd. Jeg danser som en hvirvelvind. Hvordan vil du klare en hvirvelvind? Jeg er en tog. Jeg er en tog. Du har aldrig set bjørnestig. Vil du så slå den? Hvad ses? Everybody was kung fu. Er du parat? Jeg er født brav! Kan jeg slå igennem vægge? Kan jeg lave en 4-dobbelt baglæns salto? Hold fokus. Hold fokus. Den klaskede panda kan ikke være krigeren. Du må bare tro på det. Det var vildt sejt! Lad os prøve det igen. Når du fokuserer på kung fu, er du til grin. Måden at trænge igennem til dig på, er den her. Tag en kage. DreamWorks Kung Fu Panda. Du har været dygtig, Panda. Været dygtig? Ha! Jeg har været vildt sej! Ja, du har været vildt sej.